til Chili Peanuts Channels, som vi skal alle tre prøve i dag. Vi har en lille gæstevært her. Noah. Jeg kan lige så godt sige, det er med cayennepeber, det er paprikastrakt, løgpulver, tomatpulver og chili, jalapeno og tomat. Så er vi klar på det? Ja, og vores mælk står lige dernede hen ved kameraet. Så altså hvis en af os, den som der først løber hen og tager mælk, har tabt. What the fuck? Hvad er sådan der? Og det er første gang vi prøver det, men mig og Philip er næsten sikker på, at det hele bliver stærkt. Okay, vi får en hver. En hver, og så... I to starter. Nej, du skal altså være med. Vi skal starte på samtidig. Vi alle sammen skal starte på samtidig. Okay. 3, 2, 1, nu Noah. Nu. Det er ikke så stærkt, Noah. Jeg var også den ikke så stærk. Det er stærkt, vel? Nam. Men, nu ved jeg det. Hvad nu? Det var lige det herude. Fordi det stærke ikke er der. Nå, vi skal lige ryste den lidt. Det var lige en fejl. Det var lige en test, der, ikke? Og nu ser den stærk ud. Må jeg prøve at stikke på den først? Nej. Så. Nå, nu har jeg så lige. Lad os starte. Den er ret stærk faktisk. Den blev lidt stærkere. Nam. Det smager faktisk ret godt. Så du kan se, så spiser vi bare dem nu, så. Det var godt. Nam. Måske vi lige skal prøve noget nyt. Der er helt vildt mange i munden. Okay. Helt mange. Nej, han er først. Det gør det nu. Det var til at stærkt. Okay. Tror du? Så gør jeg lige sådan her. Er vi klar? 3, 2, 1. Måske når vi kommer til bunden, så kan det godt være, at det bliver stærkere, fordi det kan godt være, at pulveret ligger dernede jo. Det er faktisk det bliver stærkere og stærkere. Gør den. Gør det? Det synes jeg ikke. Det smager bare som peanut. Og altså, hvis min lillebror kan det, så kan vi altså alle sammen godt. Jeg anbefaler den til fredagsslik. Ja, den er faktisk meget god. Bare bedre. Nej, ikke der. Men faktisk så sviger det lidt på læben, hvis man har et sår. Der er altså nogen her, der har et sår. Ja. Ikke meget. Nok mig. Heller ikke mig. Men vi vil også lige reklamere, at Lever han er i gang med at lave en server. Ja, jeg er i gang med at lave server Og laver snart en. på Minecraft, og den er ikke helt op at køre nu, men det kommer den til. Så I finder Den mig, like crazywolf.myserver.gs. .gs. Ja. Men vi kan også skrive den nede i beskrivelsen. Når nu man har fik meget af dem, så begynder det at bide lidt på læben. Synes du ikke? Ja. Jeg ved ikke rigtigt, om det her det egentlig er en challenge. Nej, egentlig ikke. Jeg sagde jo det, vi ikke skulle.
Nu begynder det at blive lidt stærkere. Jeg prøver at gøre sådan her. Og så nej, sådan her. Jeg skal lige have den her lukket helt. Så vi altså prøver at få nogle af de sidste op, så se om det bliver stærkere af det. Okay, så nu prøver vi altså lige at tage en. Altså, på den her kan jeg mærke, at der er mere af det, der er løjse på. 3, 2, 1. Ja, den er stærkere. Au, men ikke meget. Nej. Det er ikke ret meget. Jeg skal have et håndfuld. Nu skal vi have. Du skal tale Jar Jar Binks-sprog. Hold da. Okay. Så. Det var alt for den her channels, som der måske næsten ikke var en channels. Ja, vi var lidt skuffede, men... Ja. Vi vil prøve noget andet næste gang. Ja, vi prøver bare sådan helt normal chili challenge eller sådan noget. Ja. Hjemme hos mig, eller ja, bare en chili challenge. Ja. Så. Vi Bye ses. bye.